Hej, jeg hedder Mikkel, og jeg er butikschef i Ekspert Lyngby. Jeg vil vise, hvordan man opsætter de nye iTunes gavekort. I vil få tilsendt en kasse med display og en kasse med kort, som så skal sættes op. Efter aftale med hovedkontoret, så skal vi have en rigtig god kasseforsening. Så vi starter med at rydde fronten herom. Og det er at fjerne de ting, som ikke skal være der. Så skal vi have rengjort, så man kan fastgøre de nye iTunes standard med noget tape. I kassen var der også vedlagt en installationsguide, så sådan her ud, og et planogram over, hvordan korten skal påsættes. Og derudover var der også noget tape, som skal påsættes i bunden af displayet. Det gør man således. Og så er den faktisk klar til at blive sat op. Efter du har påsat tapen, så skal du påsætte den på bordet der, hvor du har rengjort. Og der holder du, trykker du ned, og så lige holder den i 3 sekunder, så du er sikker på, at den sidder helt fast. Og så er vi faktisk klar til at sætte kort på. Vi hænger 20 kort på hver spyd, og de resterende kan man så lægge på lager. Så er displayet sat op, og det er en permanent løsning, så det skal ikke flyttes. Her er lykke med derude.